Altså velkommen til, mit navn er Indrolf, og i dag sidder vi inde på friheden inde på serveren freakwell.dk. Jeg er politibetjent og har daglig politigrej. Jeg har en vandflaske, og jeg har noget med. Så har jeg nogle lovlige sager, som jeg ikke kan få væk. Jeg kan ikke droppe dem. Så ikke ved. Så, her på freakwell, eller friheden. Kan du så stoppe med at lave herværk? Nu må jeg hellere stikke af. Her på friheden har vi en masse ting. Vi har for eksempel barselsrestauranten, min yndlings, McDonald's. Her er der 2 quests, hvor du skal skaffe 10 af hver rådne kød, af hver usteget kød. Og så skal du løbe, og så skal du aflevere det til Donald, eller han hedder, hvad er det han hedder? Ham der. Jeg skal lige have lidt øje med de der kriminelle herinde. Han er virkelig. Det koster 75.000 at få et kørekort og det hele der. Så det får jeg sådan set med det samme. Som I kan se ud har jeg 12.000 kroner. Og så har jeg lidt på mig. Det har jeg fået ved de der julepoints, som man kan få. Der kan jeg købe en billet, slash, hvad det var. Slash, hedder det. Man får de her poletter, 15 point. Det er jeg så glad for. Ja, sådan der. Jeg gør det igen. Ja. Nå, får jeg penge. Monitos! Jeg har nok kunnet købe en af de poletter. What, er de en bug det her? Nej, det er det ikke. Det er godt. Ja. Det er ikke det her sted, jeg skal være. Det her det er brødfarmen, her hvor du skaffer mad. Det her hvor jeg har lidt brødfarm. Og det er 1000 stykker brød. Så kommer du bare her i ovnen og lægger her. Så hernede, du behøver selvfølgelig ikke komme den her vej. Der er dyrefarmen, hvor du nakker dyrene for at få dit kød. Og der er lige kommet en imod i Fedt og Freakwell. Og det kan jeg selvfølgelig ikke stanse, fordi jeg er lige. Hvis jeg bare lige grisekød, det er det sværeste at få. Kildsnitter. Og så snurvognen, der er sådan en mad. Fantastisk. Mit. Jeg har et god. Nej! God. Gris! Det kan så rundt og hygge dig med. I timevis, som jeg siger. Jeg synes ikke, det selv er så sjovt, så det er helt med mig. Jeg hende mig her igen en eller anden grund. Jeg kan høre hende spise mega hurtigt. Det kan man altså ikke normalt. Hvis jeg har ekstra der kød, ikke, så beholder jeg det. Fordi jeg kan bruge det til næste gang. Hvor hun bare en kildestiler. Hun tager al maden. Hun er så fucker klar lige der. I det hacker, dude. Jeg er slet ikke dum hack. Jeg lugter her igen med freakwell. Altså, du skal ikke bruge det, du må godt have simpelthen det er dumt at bruge det. Sådan der. Se, hun er sådan en lille fucking stiger helt der. Nu stiller jeg ikke mad. Ja. Så skal jeg hen til togstationen. Det er sådan en anden vej, du kan tage.
Og sådan en træfarm med en bruger jeg ikke på. Jeg har ikke nogen selv. Og jeg har heller ikke tænkt mig at få en. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge til. Du kan bruge en celle som kriminel. Så kan du dyrke ulovligheder. Og det vil jeg så ikke anbefale. Du tjener gode penge på det, men jeg vil ikke anbefale det. Nu er jeg med politibetjent. Så. Men det vil gøre mig glad, hvis der kommer nogle flere politibetjente herinde. Fordi der er for mange af de luskede kriminelle. For I kan se her, så er ikke så mange endelig inde, men plejer at være tonsvis. Den her kan jeg så bruge til at fange nogle dudes, hvis de gør det ulovligt. God quest. Fik så 350 gange 2, så det er $700. Ja, $200, hvis jeg regner rigtigt. Jo. Fucking smukke. Det ser I ikke det her. Det så I ikke. Slaget til freakies, der så I ikke det der. Det så I ikke. I så det ikke. I så det ikke. Badehotel. Jeg vil mega gerne kigge konge eller OB eller begge dele sammen. Yes, bye. Hvad siger vi så? Den. Kit. Her har vi Kit OB og Kit kongen plus det er 229, og det er kun for et af dem. Jeg vil meget gerne betale penge. Jeg har penge. Nu så er det bare det, min mor gider samarbejde. Jeg må ikke bruge mit eget kort til dem. Hvad lige meget. Og lige et til betale sammen, men jeg lægger ikke sit kort på internettet, hvis I ikke vidste det. Ja, eller hvad? Hvor har de fjernet de banner, der jeg kan ikke gennem selv så grimme. Bærserne sætte dem. Lukket midlertidigt. Nej, min bankboks er ikke lukket. Jeg skal opgøre det. Og den er så fantastisk. Jeg vil gerne betjene bankboksen. Jeg havde da opgraderet den bakker mange gange. En gang til. Nej, casino lige slut. Se lige her, hvor mange penge vi tjener på det. Ham der er allerede råd til at ranke op. Nu kan vi lige sætte væk igen det, og der kom lige et bug. Der har lige nogen vundet jackpot. Jeg kan ikke huske, om det var med i sidste. Det her det er Rasmus rank up. Så kan man rank up der. Det koster 60.000. 65.000. Og jeg har kun 14.000. Og det kan så være efterforsket som det her. Og der er nye quests så. Sakis slikbutik kan jeg så komme ind i. Nå ja. Kan jeg se om jeg kan lige se om jeg kan komme ind i lufthavnen. Inde i lufthavnen. Jeg kan du tage til Candyland eller hvad det hedder. Det der Candy-fis. Der kan du så komme ind. Havnen, hospitalet. Farman, Google, lufthavn. Okay, så kan vi bare lade om på. Og så skaffe noget mere mad. Det gør jeg til næste gang. Det kan jeg gå over skolen. Det tjener jeg kassen på mad. Og så skal jeg bare køre det over skolen, fordi over skolen har der skaffet mad derhenne. Tjener du kassen. Hej, så. Borger. Denne.
AF-gang. Denne AF-gang er endnu ikke åbnet for... Jeg kan godt komme ind. Indbuk adgang for tilfælde og borgere. Okay, så ikke. Men det er så lige herinde et sted, hvor man kan komme ind og flyve til Estland. Nu siger de en ting, jeg løber ikke ned på politistationen og anholder dem, der har gjort det. Fordi de er inde i PvP, og hvis jeg dør med alt det her, så bliver de rigtig gode og rige. Men så kan jeg bare komme i hånden her. Slap bare blive taget. Og jeg overlevede længe med det jeg giver. Jeg har en nakke med stykke. Nu kan se. Jeg har det ude og lige tjekke rundt der. Der er der ikke. Tjekke i området. Så jeg tjekke den der Ulla. Det er lige noget at tjekke. Ulla sved. Det ser ikke mistænkeligt ud. Jeg tror, jeg tænker at røve noget. Fang ham! Fang ham! Efter ham alle sammen! Fang ham! Vi skal fange ham! Der var en eller anden askerdyr, tyskerne er bare inde. Han havde et svært på sig hele tiden. Jeg havde tænkt mig at fange ham, men han slap væk. Jeg skal ikke have lyst til at fange ham der. Men han har ikke noget på sig. Der var en askerdyr, han var herinde med sine venner og bevægede helvede til. Det var lidt svært. Og det er lufthavn, der er også PvP. Jeg spurgte ikke sådan nogle steder her, hvor der er PvP. Mouse. Atnisko. Hvem var det, der vandt lottoet? Nej, noob. Hun skrev noob til en. Det er godt. Ja, 2 gange. Rip dig. Fuck. Noget, det er sgu ikke skide rip dig. Oh my god. Hun er syg der. Det var helt hackeren, det kan jeg bedre forstå det. Der er 2 tagger der. Nej, han hedder nu. Jeg vil ikke lige så forkert. Ja, hvad? 2 sekunder. Så er jeg tilbage. Der er mistænkelig dude, ham der. Oh my god, han prøver at team. Hvis han fik det nu. Oh my god. Hej da. Han løber. Fang ham! Alle sammen, fang ham! Kriminel. Han prøver at flygte. Det er shift slået. Jeg er klar til testerne. Nej, du. Tænk på sig. Og blev i. Yes, sådan der. Fandt I. Oh my god. Jeg vidste det. Jeg folk flygter ikke. Det er noget på sig. Jeg tror han laggede, ellers så der var han ikke kom derind. Ja. Sådan der. Jeg har næsten 5.000 igen. Når jeg klarer den der McDonald's quest hver dag, så kan jeg lige gøre det. Jeg går også ind på juletesterne, det der julefis, og skaffe dem flere. Han er død. Full price, bitch! Oh my god. GG. Tina er sød. Godt. Så er tilbage igen. Der er lige kommet et røveri nede ved det der sandfis dernede. Det skal jeg ned til at spise. Okay. Det er brandstationen eller? Kan jeg bare lige sige. Der er nogen der er kriminelle der gemmer sig tit derinde. Men der er overhovedet nogle ting.
DMI har gemt sig en V i hvert fald. Og jeg har fanget DMI før. Og han var off-game. Han stod FK. Jeg ved ikke hvad han lavede. Hans spil begyndte bare at stikke af, i hvert fald han havde et stenslag i hånden. Jeg troede bare. Så var bare DMI. Tænder noob. Screen. Noob. What? De der legends, eller herinde, de er så klamme. De tror bare, de kan klare alt, fordi de er legends. Helt ærligt, vi er også mennesker. Oh my god, jeg hader lidt. Det er kriminel. Kan du komme her? Kan du komme her? Kan du komme her? Kan du komme her? Jeg vil ved med, at han vil røve ham der. Du ryster ikke med 10 dage så let. Det bliver nok en halv time lang den her video. Jeg ved ikke, hvor lang den bliver. Nej, så stok. Han stak af. Oh my god, hvordan kunne han stikke af? Det er McDonald's, oh my god. My god, hvordan kunne han stikke af sådan der? Så jeg ham lige, guys. Willy. Han er bare slukket af nu, mand. Hvor er det ærgerligt. Jeg ved med, at han røver butikken lige om lidt, så jeg kan bare forstå det, han er kæmpe. Tænk om. Har været med i en af Saki-videoen. Oh my god, det har vi alle sammen, virkelig. Det har vi alle sammen. Det har vi virkelig alle sammen. Var han hernede, der havde rådet ham lige for 2 sekunder siden. Der plejer nogle gange at stå nogle der. Boblerne kommer ind over. Det tænker jeg ikke så langt over. Willys Armor Shop. Oh my god, han er død. Det er lige ved siden af rådhuset. Hallo, han er jo bare geflægtet nu, mand. Man kan ikke røve Willys Armor Shop. Du har havde ulovlige ting på sig og er blevet sendt til jail. Fik en sådan der. Du kan først være en kriminel om. Okay. Visitere en kriminel. Okay, der skal vente lidt før jeg kan visitere en kriminel igen. Ej, et eller Ulas. Det var det der snakkede om lige før. Ulas. Det ligger lige herinde. Ham kan jeg nok godt nå at fange. Banken, det er også PvP, så det er derfor jeg ikke tager det ind. Hvad? Tænder the view. Let's go tomorrow. Kom, jeg skiftede lige igen til en hak der, og jeg bruger Bandicam, som I kan se heroppe i hjørnet. Den er lige foran mig. Lige foran den her lille pil, jeg har. Og så helt op, så kan I se, der står www.bandicam.com. Det er det optageprogram, jeg bruger, og det er et monster godt. Og det er også det, jeg vil anbefale for jer fleste. Hvis I er nybegynder, så vil jeg nok anbefale jer. Anbefale det her med. 3 stykker med. Oh my god. Jeg kan selvfølgelig også købe en masse med. Du har ikke med. Købe en masse med, men jeg gider bare ikke købe med, hvad man kan få gratis med. Hvad der har ondt med bøf, det er bare det, man kan købe. Pork chip for det der. Det er bare ikke det, jeg vil have. Jeg kan bedre lide brød, det giver ikke. Jeg fik løn. Yay! Løn. Det får jeg sjældent. I hver 45 minutter, men så langt til plejer jeg at spille herinde. Jeg var herinde lidt før. Godt, jeg hader. Okay, ham er jeg skal det. Vær sikker, de dumme dyr. Jeg kan lige få nogle flere penge ud, så jeg kan købe en bil. Hvad er det? Jeg ved ikke, hvad noget gaming gør.
What? Hvor har man fået den dias? Nå, ja, man kan få dias. Oh my god, jeg skal få det. Fang ham! Nej, han stikker af! Han stikker af! Han stikker af! Nej, han stak af! Han stak af! Hvorfor elsker alle hende? Hvorfor hun er YouTuber! Oh my god, hun er YouTuber! Oh my god! Hun er YouTuber! What the? Okay, det havde jeg ikke vidst. Det vidste jeg ikke. Oh my god. Hun åbner det her. Jeg kan ikke lide det video. Jeg synes ikke, de er godt lavet. I forhold til mine, så synes jeg heller ikke, mine er godt lavet. I forhold til hendes. Jeg synes bare ikke, de er godt lavet. Okay, nu kommer der en link nede i beskrivelsen til Saki MC. Han er god i YouTube, han burde få nogle flere subs. Så hvis I ikke allerede har abonneret til ham, så lægger vi der et link nede i beskrivelsen, som I kan bruge. 150. Jeg ved ikke, hvor mange penge jeg har. Udbetal. Vi skal have nogle penge på os. Nu har vi også sådan set to. Vi er vist mad, Oh my god. Og der er lyst til der er ikke nogen dansk spil. Jeg ved, man kommer ud lige om lidt. Han dukker sig. Nej, han er ikke igennem det. Hvad er det? Jeg kan se det. Der var en bug med, at du kan have ting i F, ikke? Og så kunne du med de der poletter, så kunne du stadig bruge dem. Det kunne du stadig bruge. Fordi de forsvandt aldrig. Du kunne bare bruge dem hele tiden. Du har så en masse, der får en masse ski. Danke. Det vil min lillebror godt kunne lide der. Oj. Hvad? Det vil min lillebror sætte pris på det der. Ej, hvor har jeg så fedt ham der. Men ser. What? Oh my god, jeg kan bare flikke ham. Wow. Ja, jeg går bare. Jeg skal til politituren og aflevere den her. Den her. Gid hvor lang tid det var, før jeg kan bruge det der McDonald's fisk. Jeg skal lige prøve at se, hvis nogen lige røver. Bam. Man skal ikke røve McDonald's. Folk også lige lide det her sted. What? Tankstationen er lige blevet. Det ligger ikke så langt væk herfra, men jeg kan ikke nå hen. Ej, jeg kan bare ikke ud og briller på lige nu. Mit headset klemmer mine briller i helvede til, det gør pisse ondt på et tidspunkt. Og mit headset er også hårdt nogle steder. 2 timer først. Ej, det var en gang, hvor det kun skulle vente 2 minutter. Det var bare sådan like 350, 2 minutter mere. Oh my god, det er gode penge. Det er sådan næsten sådan, at jeg har fået de her penge, men det er ikke rigtigt. Det er ikke sådan, jeg har fået penge. Opsvær. Hvem sagde det? Tænder. Jeg ved I YouTubere det er ikke. De havde sådan nogle lovlige ting på sig. Så bum! Det havde så ikke. Du straffes med 500 er blevet taget fra din konto. Man skal bare have kontoen. Hvad med konto? Det vidste jeg ikke, jeg skulle måske have en konto. Jeg ved intet ulovligt på sig. Du straffes med 360 i bøde. Oh my god, får jeg en politibetjent en bøde for det? Gør de det virkelig også? What? Og så fik jeg nogle penge i dag. Det er ikke dårligt med det her job. Der var nogle NPC'er, der var fjernet, fordi der var en eller anden admin, der havde bluset og smadret en masse ting. Det er grunden til de der armorstains havde. Jeg tror det er noget med grief eller et eller andet, der skulle være et optog. Det skulle også være et optog, jeg ved det ikke. Penge.
Ham der pingvindyren, jeg har jo tænkt på, at kommer til. Nå, ham der var gået ind over hegnet lige før, jeg kan måske lige have fat i igen. Han skal altså have håndjern, han flygtede. Der er lag lige inde på serveren. Jeg ved ikke, hvor længe den her video var, men jeg skal snart slutte af. Så må det være slut på i dag. Næsten en halv time, det er også lang tid, ikke? Det bliver måske over, det ved jeg ikke. Men så lang tid, det er nemlig okay. Og hvis I undrer jer over, jeg har slettet næsten alle mine videoer derinde. Også på min 10'er og intro. Der er han. Så, kan du komme her? Så. Det er bare hvis man synes, så får jeg. Så, nu har jeg dig. På et eller andet tidspunkt løber han sammen med, så skal han spise. Så, nu har jeg ham. Så. Du kan så ikke have med den anden en, der flygter fra mig. Og når de flygter, bliver man en lille smule. Oh my god. Ja, bare. Jeg vil gå om der. Han prøver at flygte. Han flygter fra mig. Jeg når ikke det. To. Nu har han nok bare hurtigt tryk på en tilfældig. Er det 4, var på? Okay, fuck det, skal jeg ikke til. Oh my god, der er mange kister. Jeg skal lige derfra igen. What the fuck, jeg kunne se, hvad det var. Ham der dyden der, han slap væk. Det er godt, når de slipper væk. Fordi så betyder de, det kan jeg sagtens godt gøre igen på et tidspunkt. Det er intet problem. Og den han er flygtet. Politiet er næsten ligesom over dem, der røver på 2 sekunder, fordi vi kommer bare på alle veje. Og der er en eller anden i nærheden, så det er sjældent, de slipper væk fra os. Og når folk flygter sådan der, så tænker jeg, ham skal jeg have fat i. Jeg kunne faktisk godt der var noget, hvis de ikke så det, så var det noget by-sammenshop, og ham den jeg var efterslappet. Hvis de ikke så det. Det må I virkelig undskylde, men jeg kan bare til at klikke på en knap. Men nu har den været over en halv time i hvert fald, tror jeg. Men jeg siger det igen, jeg laver hvis jeg ikke har sagt det, så er det fordi jeg har lavet de videoer, der jeg skifter mit navn. Og min nye video vil være hvor jeg er på friheden her, og kører en lille betjent. Og ham der så jeg før, hvis jeg kender ham der, så bliver han anholdt. Nej, det var ikke ham. Nå ja, jeg skulle have en uge for 2 kroner. Så det er fordi jeg laver herinde på friheden, og videoer kun nu introer. Jeg trykker nogle stjerner på sig. Det havde jeg ikke opdaget. Jeg trykker noget rød. Jeg tænkte, what the? Oh my god. Det vidste jeg ikke. Vel.
gider virkelig ikke præcis. Der er så mange, der står og camper nede. Politiet står og camper dernede, så tit. Så jeg ved faktisk, folk ikke slipper afsted med det tit. Men jeg vil sige, at jeg vil godt have I skrive ned i kommentarfeltet, hvis I nu gider, at jeg laver en Q&A. Bare der kommer spørgsmål, så skal jeg have nogle sådan højst 10 spørgsmål, måske 5. Nej, hvis jeg har 5 spørgsmål, så laver jeg en Q&A. Jeg venter til på fredag. Lige så vil jeg prøve at få en af mine venner med, hvis de gider. Nogle af mine venner, hvis en af dem gider at være med på fredag. Det var også i morgen. Det er torsdag i morgen. Nej, vi giver jer til på lørdag. På lørdag? Ja. Så på lørdag skal jeg have nogle spørgsmål, og I kan sagtens stille dem. Det kan også være, hvorfor stiller du alle dine videoer. For eksempel. Så I stiller bare de spørgsmål, og så vil jeg sige mange tak for lige så meget. Husk at subscribe, like. Og hvis I ikke kunne lide det her nye, så ja, så smid det dislike, men jeg vil godt vide, hvorfor smider det dislike. Så husk at skrive det ned i kommentaren, og så ses vi i næste video. Hej hej.